Jeg vil starte med at sige, at jeg blev opmærksom på, på den her sag omkring salget af Dong for efterhånden et godt stykke tid siden. Det var, det var min farfar, som havde et meget tæt forhold til Dong, som satte mig lidt ind i sagerne. Jeg vil sige, da det gik op for mig, hvad det var, der skulle til at ske, at man både var i gang med at sælge ud af og privatisere noget vital infrastruktur, og ikke mindst, at man vil sælge en del af det til ingen mindre end investeringsbanken Goldman Sachs, som jo har haft, må man sige, en rimelig stor og rimelig negativ rolle at spille i finanskrisen, og også har en del dårlige sager hængende på sig. Så vil jeg sige, så bliver rimelig oprørt, og jeg blev ret overrasket over, at der ikke var flere, der var oprørte, og at der sådan set ikke var mere opmærksomhed på den her sag. Og så stille og roligt, så gik det op for mig, at jo flere jeg faktisk snakkede med om det her, jamen der var faktisk rigtig mange, der overhovedet ikke vidste, hvad det var, der skulle til at ske. Der har været helt ekstremt lidt opmærksomhed på den her sag i forhold til, hvor stor betydning det har på en lang række områder for os som den danske befolkning, som skatteyder, som elkunder og alle mulige ting. Og jeg vil sige, at jeg synes, at hver gang man snakker med nogen og fortæller om det her, og man kan også se det efterhånden på debatten, jamen så er der rigtig mange mennesker, som bekymrer sig rigtig meget om det her. Og det kan man jo også se her i aften, at der er så mange af jer, der er mødt op. Det er vi rigtig, rigtig glade for, at I er med til at sætte endnu mere fokus på det her, der skal til at ske. Men man kan sige, at det er jo en kompliceret sag. Altså der er en politisk proces, der er en konkret aftale, der er nogle perspektiver omkring rettigheder for elkunder. Der er en masse forskellige ting, der er gået med Saxes rolle. Og derfor så har vi inviteret nogle kloge mennesker, som forhåbentlig kan være med til at udrede det her for os. Frank Aagen, finansordfører for Enhedslisten, Christian Weise, direktør for tænketanken Tevea, og Jørgen Astrup, som er tidligere direktør i Midtbank og formand for det økonomiske råd på Færøerne. Men inden vi går videre og giver ordet til dem, så vil jeg sige, at vi også har inviteret repræsentanter fra regeringen, både Socialdemokratiet, De Radikale og SF. Der er desværre ikke nogen af dem, som kunne komme, eller som har prioriteret at komme her i aften. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, fordi det kunne have været rigtig rart at høre, hvad de har at sige, og måske en eller anden art af en god forklaring. Så har vi også inviteret Dansk Folkeparti, fordi at de deler forligskredsen, og så har de jo spillet en, må man sige, meget, meget spændende rolle her de sidste par dage, med at vi har set nogle forskellige udmeldinger. Jeg tror, der er også en del af der så deadline, ligesom mig selv her i søndags, hvor Morten Messerschmidt var inde og sige, at den her aftale vil de på ingen måde bakke op om, og Christian Thulesen Dahl har vævet lidt frem og tilbage, og det er ikke meget spændende, hvad det er, der skal se. Jeg ser, at Bjarne Kurian siger, at der er ingen B-plan, hvis Dansk Folkeparti trækker sig. Så de spiller også en ret spændende rolle. De kunne desværre heller ikke komme. Men som I kan se, så har vi lagt et postkort, hvis I har opdaget det, på alle stolene. Og meningen med det her postkort og en kuglepen for ældrebordet, det er, at vi håber, at I har lyst til at skrive en lille hilsen til Christian Thulesen Dahl, altså Dansk Folkeparti, og bede dem om at overveje, om det ikke var en rigtig, rigtig god idé, at de trak sig fra det her forlig. Hvis I gør det, skal I aflevere dem heroppe i baren bagefter, og så tager vi dem med over og lægger i hans dueslag. I kan også tage et billede af det her postkort, når I har skrevet, lægge det på Facebook eller andet, og opfordre andre til at gøre det. Det ville være rigtig fint, hvis vi kunne lægge et pres den vej igennem.
Så kan jeg også sige, at det her arrangement afholdes jo af kritiske aktionærer, og hvis man synes, at det lyder som en spændende forening, jamen så kan man høre lidt mere om den. Jeg skal lige se, hvor Martin sidder der. Så kan man gå op i pausen eller efterfølgende og høre lidt mere om kritiske aktionærer. Der er en generalforsamling om et par uger, så det er jo ikke noget dårligt tidspunkt, hvis man har lyst til at være en del af den forening. Men aftens program er således, at jeg vil starte om et øjeblik med at give ordet til Frank Aaen. Bagefter så vil Jørgen Astrup tale, og til sidst Christian Weise. De får hver 10-15 minutter at snakke i, og så efterfølgende tager vi nogle helt opklarende spørgsmål, hvis der skulle være nogle af dem. Og så tager vi en pause, og bagefter pausen så åbner vi op for debat og spørgsmål og kommentarer. Men et eller andet kan man gøre. Og det er rigtigt, at vi kan bare tage imod flere medlemmer. Det er jo rigtig fint, så hvis nogen har gode idéer til, at vi skal rejse af spørgsmål, så gør vi også meget gerne det. Helt, helt sikkert. Jamen lige sagt før, altså jeg har tænkt på, hvem støtter det her projekt om, at man skal sælge aktier i DONG til Goldman Sachs? Jeg har ikke mødt en eneste udover finansministeren. Han synes, det er en god idé. Han er et eller andet sted, jeg tror, han er blevet lidt forelsket i de der store finansfyrsteselskaber. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, men han bliver helt weird i øjnene, når han skal snakke om Goldman Sachs, om Standard & Poor's, hvad det nu hedder alle sammen. Jeg ved ikke, fordi der er et eller andet over i finansministeriet, de bliver sådan fuldstændig helt... bare lige at få lidt smil på læben af de store finansselskaber, så synes jeg, det er rigtig godt. Men hvis jeg spørger ordførerne fra de forskellige partier, altså fra regeringen, fra de radikale, altså Socialdemokratiet, Radikale og så videre derude, så er det meget svært at få dem til at sige, at de synes, det er en god idé. Det kan de faktisk ikke forklare. Og det er selvfølgelig, fordi de har det samme grundsynspunkt, som jeg tror, de fleste også, der er, at Goldman Sachs, hvad er det nu, de skal ind og bestemme omkring dansk energipolitik? Og det er jo det, der er kernen i det. Altså et er, at man gerne vil lave en børsnotering af DONG. Det har man sådan set villet i cirka 10 år. Jeg måske nødt til at ikke lave det reklame for Enhedslisten, fordi første gang det var fremme, at man skulle børsnotere DONG, der sørgede de for, at det kom ned i folketingssalen til debat, og så var det så heldigt, at vi ikke valgte, og derfor blev det ikke gennemført. Så kort tid efter, så prøvede man en gang mere at lave beslutningsforslag om, at DONG skulle børsnoteres, og så, hvad hedder det, så sagde vi igen, nej, det ville vi ikke være med til, vi ville have til debat i folketingssalen. Logikken er jo det, når man har finansudvalget, det er, at hvis man kan, hvis alle partier er enige, så vedtager man bare i finansudvalget. Og det er kun, hvis det er sådan, at et parti, det kan så nogle gange være Enhedslisten, der siger, ret ofte Enhedslisten, der siger, at det vil være ned til debat åbent i folketingssalen, så skal det først debatteres i folketingssalen. Og det skete altså anden gang, der kom der så et forslag for os, om det skulle ned i folketingssalen, og så blev det, så kom finanskrisen. Så kunne jeg godt sige, at det var en rigtig dårlig idé at sætte DONG lige på det tidspunkt. Så blev det ikke sundt. Og nu her har vi så tredje gang, hvor det igen var sådan, at alle partier syntes, det var en rigtig god idé at sætte DONG på børsen. Og så sagde Enhedslisten, at vi må nok hellere få en debat nede i folketingssalen. Og det er så det, vi har lige i øjeblikket. Og så må vi se, hvornår at det bliver en beslutning. Og det her, hvis den bliver, det gør det nok desværre. Men det er sådan, at vi i hvert fald får mindst én debat mere nede i folketingssalen, om det er en god idé eller en dårlig idé. Og bare sige til jer, at hvis ikke, der er nogle gange nogen, der siger, ah, det er ikke bemærkende, alle partier på den her Enhedslisten. Men lige præcis her, så er det en rigtig god idé, man har alle på den her Enhedslisten. For så er der altså ikke været nogen debat, så var DONG blevet solgt før nytår. Men nu kommer der altså en diskussion en gang mere nede i folketingssalen, og så må vi se. Om det lykkes. Og som sagt, der er ikke nogen af de partier, vi har i Folketinget, udover finansministeren,
som går ud og siger, hvorfor det er en rigtig god idé at børsnotere Dong, og hvorfor det er en rigtig god idé at give Goldman Sachs 19% af aktierne, og ikke bare 19% af aktierne, men vetoret på en række. Altså, de kan fremover til slut, om de synes, en ting er god eller dårlig. Og hvad vil de vurdere det i Goldman Sachs ud fra, om det er godt eller dårligt? Jamen, det vil de jo selvfølgelig vurdere ud fra, hvad de regner med, at de selv betaler flest penge på. Og jeg ser sådan, som i dag har jeg fået et svar fra, hvad hedder det, finansministeren, og jeg spørger, har Goldman Sachs andre interesser i energiproduktion i Europa? Jamen, det ved de ikke lige noget om. Jamen, det var helt vildt. Der er ikke nogen privat virksomhed, der nogensinde vil sælge en bestemt aktiepost til et andet selskab, uden at vide, hvad det andet selskab vil. Det er jo sådan set helt elementært, hvis man har gået halvt år, tre kvart år på handelshøjskolen, CBS, som det hedder nogle dage, jamen så vil man jo få at vide, at selvfølgelig tager man stilling til en mulig købers interesse i at købe aktier. Det har man altså åbenbart ikke gjort her, for her har man bare sagt, det er dejligt, at Goldman Sachs vil købe for nogle milliarder kroner aktier i Goldman Sachs, hvor de dog, men man har ikke taget stilling til, hvad de vil bruge de aktier til. Og det, altså, jeg mener, det er fuldstændig helt ude af, hvad hedder det, normal forståelse for, hvordan man udvikler et selskab. Og så kan man sige, det er også underligt, når nu er de partier, der er med til at lave det her selv, der er aktier, når de nu siger, at det går de ind for, så er det ikke ret lang tid siden, de sagde de samme partier, i hvert fald flere af dem, at dengang man solgte aktierne i TDC, var det en dårlig idé. Og det var det jo, fordi TDC jo har en ganske afgørende indflydelse på internettet og på alt, der hedder fordeling og udvikling af telekommunikation i det her land. Alle er enige, at det var nok en dårlig idé. Man har også sagt, at det med at sælge aktier i Københavns Lufthavn til en kapitalfond, som kun har til formål at tjene penge, det var også en dårlig idé. Det siger de også. Det var da en dårlig idé. Og så kommer de lige pludselig her i dag og siger, at det var måske en god idé at sælge aktier til en bestemmende indflydelse i Dong. Det er også helt underligt og helt mærkeligt. Men det har man altså gjort. Og det er fordi, man har lavet en aftale, der er 10 år gammel. For 10 år siden vedtog nogle partier, at det var en god idé, at man solgte aktier i børsnoteret Dong. Men siden da har det ikke været debatteret. Der er også en af de ting, jeg spurgte til. Når man så har besluttet, at man gerne vil sætte aktier i Dong, har man så diskuteret under hvilke betingelser og se det. Og hvad får vi at svare? Nej, det har man ikke diskuteret. Det har man ikke gjort noget af. Det er kun Finansministeriet, der har vedtaget, at det er en god idé at sætte aktier til Goldman Sachs. Og det får vi lidt mere videre om lidt, ikke? Men altså, politisk set er det også fuldstændig helt. Det er jo alligevel Danmarks største energivirksomhed. Og så har man ikke på noget tidspunkt, lige forligspartier, der nu vil stemme det her igennem, diskuteret om, man synes, at det lige er den rigtige kreds, man sætter sig til, og hvad er formålet med at sætte sig til den kreds. Det er. Og hvis jeg bare skal, hvad hedder det, skal slå af, så vil jeg sige, at teknikken er sådan, og den er virkelig udemokratisk. Teknikken er sådan, at regeringen har lavet en aftale, de har skrevet den under. Hvis det var et lovforslag, så kunne vi nede i folketingssalen sige, at vi vil gerne have ændret det paragraf i loven. Og så kan vi sætte flertal for det, så bliver det ændret. Et aktstykke, det er sådan, at det kan man tage og lide. Så nu er det lagt frem i finansudvalget, at der er et aktstykke. Hvis vi skal ændre det aktstykke, så skal vi tvinge regeringen til ikke at fremsætte det, men at trække det tilbage igen. Men det er jo dramatisk. Altså, det tror jeg, regeringen vil gøre alt, hvad den kan for at undgå. Så i dag har vi et aktstykke, der ligger i finansudvalget, som at Politikken, Jyllandsposten, Berlingeren, Radio 24/7, jo nemlig alle de medier, der er, de har stort set alle sammen siddet kritik overfor selve til Goldman Sachs. Så det viser sig selv om, at protesten er nok større, end lige umiddelbart tror,
og den har også en mulighed. Men der er en, jeg tror, det er en 14 dages tid, hvor man kan blive ved med at bearbejde Folketingets flertal til at sikre, at det ikke bliver gennemført, det salg, som er lagt op til. Men det skal ske nu, vil jeg bare sige. Må jeg lige stille? Ja, undskyld. Hallo? Nu har jeg lige mikrofonen på. Jeg vil bare lige høre én ting. Jeg vil bare lige høre om en enkelt ting. Fordi noget af det, som mange jo stiller spørgsmålstegn, det er, hvad kunne man ellers gøre? Altså, hvad for nogle alternative muligheder vil der være? Vi ved alle sammen, at DONG mangler en masse penge. De mangler kapital. Men hvordan kunne man gøre det anderledes end det forslag, som der ligger nu? Det er rigtigt. Jeg siger, at DONG måske mangler 8 milliarder kroner, måske 10 eller 11 milliarder kroner. Dem kunne man jo bare tage op af statskassen. Fordi det ville være billigere. Altså det statskassen har lagt op til nu, eller finansministeriet har lagt op til nu, det er, at man skal garantere, at Goldman Sachs får en forrentning, der er langt over den, som det koster, hvis det er sådan, at staten selv tog pengene op og lånte dem. Altså staten låner jo i dag penge på verdensmarkedet til under 1%. Og det, man har sagt til Goldman Sachs, at I får, det er cirka 4%. Så altså, og formentlig meget mere oven i købet. Så man kan bare tage pengene op af statskassen. Det vil være en god forretning for os alle sammen, hvis man gør det. Og hvor man så siger, og det skulle måske også lige have sagt lidt om det principielle, det er, skal DONG styres ud fra, hvad der giver det største overskud til private aktionærer, nemlig Goldman Sachs, eller skal de styres ud fra, hvad der er det bedste for forbrugerne og for klimaet? Ja, det er jo i virkeligheden der, der står, og det glemte, det var jeg får et spørgsmål nogle gange, hvorfor gør man det her? Altså, hvorfor sælger finansministeren indflydelsen i DONG til Goldman Sachs? Ja, og der er ingen, der kan forstå det, for det er en dårlig forretning, en rigtig dårlig forretning. Der er kun én forklaring på det, det er, at man i Finansministeriet meget gerne vil have det, om så må sige, skrevet ned i vedtægterne, at DONG skal kun ledes efter, hvad der giver det størst mulige overskud. Og ikke ud fra, at det er bedst for klimaet. Og ikke ud fra, at det er bedst for forbrugerne. Det er jo sådan set næsten også alle sammen. Det er den eneste forklaring, der er på, at man laver den her forretning. Det er, at man ønsker at få ligesom. Og sådan er det, det er også lovgivningen. Samme øjeblik, man har lavet en børsnotering, samme øjeblik, man har givet et selskab den indflydelse, som man nu vil give Goldman Sachs, så har man også sagt, at man må ikke tage andre hensyn, end det, der er bedst for investorerne, altså overskuddet. Og det er jo i virkeligheden, det man bliver mest lidt ked af, det er, at vi har en socialdemokratisk ledet regering, som synes, det er så vigtigt, at man styrer DONG efter, hvad der giver overskud, og ikke ud fra, hvad der er godt for de ansatte, og hvad der er godt for brugerne, og hvad der er godt for klimaet. Så.